This is a primo file. For example, der findes her i Norden et yderst anerkendt stævnearrangement, som tiltrækker stærke klubbers hold fra fjern og nær. Navnet er Nordic Cup. I år blev stævnet afviklet på stadion i Brøndby Strand i weekenden 8. og 9. april, og blandt de mange hold fandt vi også U11-holdet fra FFB, for eksempel forenede boldklubber. De spiller jo i rødt. Det hold er så stærkt, at det var anbragt i den absolut bedste pulje, pulje A, og det i selskab med klubber som B93, Brøndby, Køge, B03 og svenske BK Olympic. Der blev spillet indledende runde om lørdagen, og her mødte vore drenge blandt andet B903. Billederne her stammer fra den kamp, som blev vundet af FFB med 2-0. En kamp mere i indledende. Sundby Boldklub blev slået med 3-0, ganske udmærket i betragtning af, at kampene kun var på hver 20 minutter, og i øvrigt var med 8 mandshold. Kunne man endda tillade sig den luksus at brænde oplagte chancer. Denne lørdag var bidende koldt, så det var på med varmt overtøj, også selvom det handlede om opvarmning til kampene. Så var vejret meget bedre ved søndagens mellemrunder og finalespil, og her handlede det om en kamp i mellemrunden, som U11 var med til, mod en gammel konkurrent B93, som man altid har lidt problemer med. Men her gik det aldeles godt. Kampen endte 2-0 til FFB. Kvartfinalen kaldte, og den var så mod Sundby, som man ganske vist havde slået i indledende, men som også var kommet videre. Og hvorfor ikke sætte sig på den kamp med det samme? Sundby var ikke helt uden muligheder. Men FFB havde de store chancer. Kampen endte med 2-0 i FFB's favør, og da også Lyngby blev slået 2-1 i semifinalen, var vores drenge finale klar. Det var simpelthen mod spillere fra det såkaldte Masterclass Akademi, medlemmer i KB og FCK. Men studerende og talenter eller ej, også det hold fik kærligheden at føle fra de friske rødblusede drenge. Frederikssunderne vandt nemlig finalen med 3-0,
Så nu var den klar og på plads. Og vinder er Beatrice Skorstrej, VIF Nordic Cup. Mine damer og herrer, Frederik Søren Boldklub! Så giver vi en stor hånd til Frederik Søren Boldklub! Så det var altså nogle glade drenge og stolte trænere, Jakob Korsbo bagest til venstre og Nikolaj Nielsen til højre, som trætte efter en travl weekend kunne vende hjemad mod de kendte gryder. Suveræn førsteplads i Nordic Cup. Du vil muligvis senere kunne se tik fra finalen her på fjordbold.dk. Næste store opgave for 11 drengene er så Holland Cup her i busken, hvor FFB har over 250 deltagere med på turen, og der alene i U11-årgang er en 35 stykker med.